Jeg hedder Maria, og jeg blev mor første gang som 21-årig. Jeg drømmer rigtig meget om kernefamilie, selvom jeg har to børn med to forskellige fædre. Jeg er rigtig dårlig til at være alene. I Hedehusene skal Marco også smide bleen for første gang. Maria har nemlig regnet ud, at det vil koste 200 kroner ekstra om måneden at købe bleer, når Marco begynder i børnehave om en måned. I vuggestuen var bleerne nemlig gratis. Marco? Skal vi tage din bleer af? Jo. Hvis han ikke holder op med at bruge bleen for en måned, så skal jeg også selv til at købe det. Så det går lidt ud over vores økonomi, at vi skal til at finde de penge. Hvor kommer sæskeren? Må jeg se, at du kan finde ud af det? Hvorfor er du så sur? Fordi han er en pige. Så havde vi ikke en aftale om, du skulle tisse på toilettet, og så fik du en is. Skal du ikke have nogen is, så? Så skal man jo tisse på toilettet. Jamen, vores indkomst lige nu, det er, at Niklas han er på kontanthjælp. Jeg får løn, fordi at, altså lige nu er jeg på barsel. Men jeg har jo fast arbejde i Jysk. Skal vi? Og kom. Du skal ikke have en is, kan? Ja. Er du tørstig? Marco? Skal far hjælpe? Ikke, du skal ikke slå. Hvorfor skal du have en is lige pludselig? Selvfølgelig er det svært, når Marco han opfører sig, som han gør. Og så tænker man lidt, om man mens lige skulle vente lidt. Men altså, hvis han så fortsætter med det, så er det lige, hvornår skal man så gøre det? Og nu mener jeg, at det er det rette tidspunkt. Mamma, du kan vi skal se, om du kan gå på toilettet og tisse på toilettet. Hvorfor ikke? Er du ikke en stor dreng? Lad nu være med det der, Marco. Kom så, kom. Your turn. Prøv her. Prøv at bare sige. Hør du, hvad jeg siger? Men så vil vi blive en æg også. Og så hvis du er rigtig sej. Nej, prøv her, prøv her, hvad jeg siger. Prøv her, hvad jeg siger. Hvis du er rigtig sej, så kan du få en is bagefter. Ja. Jeg synes lige, PT, der har Marco lidt en far bedst. Så lige så snart der er det mindste, at så føler jeg selv, at jeg er den hårde. Og fordi jeg så er den hårde, så ved Marco, at igen, far er bedst. Så når der sker sådan en episode, at så siger jeg til mig, så er det din tur. Og det viser så også gerne, at det virker. Marco, koncentrer dig med tisse i stedet for, så ikke tisser på brættet. Hvad laver du, Bølle? Skal du have en is, hvis du tisser? Så må jeg se, du tisser. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg forventer. Måske, at han selvfølgelig tisser på toilettet. Men altså, jeg regner jo også med, at der kommer nogle uheld. Jeg kan have blæ på. Nej, du skal ikke have blæ på. Han skal lige have nogle underbukser på. Jeg kan finde en underbukser. Må jeg se, at du kan sætte den på? Ja. Ej, hvor er du god. Så. I Hedehusene er det første dag uden blæ for Marco. Og det lykkedes for Maria at få ham til at sidde på toilettet flere gange. Dog uden at tisse endnu. Se, hvor stor du er. Ikke tør dig nu. Du skal lige sætte dig lidt længere tilbage, så du skal tiske. Og så tisser du altså på bukserne. Kan du rykke dig lidt længere tilbage? Sådan. Jeg skal lige tørre. Du skal jo ikke tørre dig, før du har tisset, vel? Må jeg se, at du kan tisse? Ja. Du har ikke tisset, skat. Nej, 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 nej. Du har ikke tisset. Vil du lige høre, hvad jeg siger til dig? Nogle gange tænker jeg lidt, at han tror, det er en leg, når han sidder på toilettet. Han synes, det er sjovt, og han kan få lov at sidde og tørre sig og trække ud, frem for han så faktisk skal tisse. Du er sikker på, at du ikke skal tisse? Nej. Nå, skal du så ikke lige gå op og tisse? Nej. Det skal jeg ikke. Hvor kommer han? Skal jeg hjælpe dig? Nej. Jo, men den sidder helt forkert, de underbukser der. Nej, så lad være. Yes, jeg kan sagtens være bange for, at om man stresser Marco, hvis han ikke er klar nok. Han har tisset i bukserne igen.
Han har kun lige været på toilettet for 30 sekunder siden. Ja, man kunne godt bruge noget mere tid til, at Marco han kunne blive fri. Og at vi ikke skal tænke på økonomien, og der alligevel er en deadline. Du har jo lige været på toilettet, skam. Ja. Ja. Han er også vådt herpå, det var der. Det var vådt herpå, mor. Skal du have meget tøj på i dag, hva'? Ja. Ja. Is. Ja, hvis du har det så på toilettet, har du fået en is. Ja. Jeg skal bare have nyt tøj. Jamen, du får bare underbukser på, så jeg gider ikke lige at vaske 7 par bukser i dag, vel? Nej. Nej. Jeg synes, det er op og bakke med alt det vasketøj, der nu skal til. Hvis det snart er 3. par bukser, der skal vaskes på en dag. Hey, is. Marco. Hey, is. Når du har tisset på toilettet, kan du få en is, men du har ikke tisset endnu. Is. Hold op med det der. Hold op. Hvorfor skal du slå? Skal jeg blive ked af det? Hmm? Jeg tror i hvert fald ikke helt, det fungerer med det med is mere. Han tror vist lidt, at det, ja, når han er tisset, han får en is, så det havde han jo også, men ikke på toilettet. Det forstår han ikke helt. Så går vi ind igen. Kan vi nå sige hej til lillebror? Nå. Bliver han da ked af, at du ikke gider sige hej til ham? Må jeg ikke komme ud? Nej. Senere. Hun lægger ud i tis. Maria er glad for, at hendes kæreste tager del i opdragelsen. Så kan du få iPad, når du kan finde ud af at gå på toilettet. Hun lægger ud i tis. Jeg sidder lige glad. Ja, jeg er lige glad. Du skal lige prøve at gå ud i tis, ellers tager jeg den der iPad. Så kan du få iPad, når du kan finde ud af at gå på toilettet. Hun siger det samme. Hun holder med mig. I Hedehusene er Maria glad for, at Niklas tager stor del i opdragelsen af hendes børn. Selvom hun kun har været kærester med ham i 6 måneder. Hvis du ikke er gammel nok til at tisse, så er det gammel nok til at... Lad mig pille på den tissemand. Jeg piller den heller ikke med min. Hvor har du lagt det hen? Lad mig pille ved mig med din tissemandsfinger. Puh, du lugter tissemand på fingrene. Kan du ligge ud på toilettet, Marco? Så får du ikke din iPad. Den får du først, når du kan finde ud af tisse på toilettet. Jeg tror ikke, jeg ville kunne overskue det her blive projekt med Marco, hvis jeg var alene mor. I hvert fald ikke lige nu, så var der gået noget tid. Jo! Nej. Jo! Giv mig! Gå på toilettet! Giv mig! Nej. Giv mig! Jeg gider faktisk ikke. Nogle gange er det lige før, jeg tror, at Niklas er bedre end mig, fordi at jeg kan godt have temperament, og Niklas han har ude for at være pædagog og sådan nogle ting, så han kan lidt bedre sætte sig ned og tale i Marcos-sprog, hvor at jeg måske nogle gange får nok, og så hellere lige råber ham, eller hvad man gør, for man bliver frustreret. Min far siger nej. Hvorfor? Kan du ikke sidde og slappe lidt af, inden vi skal spise? Jeg tror, Marco han bliver ret ked af det, fordi han ikke må få sin iPad. Det er måske ikke så meget på grund af iPad'en, det er måske også mere, fordi han er så træt. Og han måske også noget dertil, at han er også træt af lige det projekt, og nu vil han gerne bare sidde med sin iPad. Hvad er galt? Du græder jo ikke engang rigtigt, skal Se, vi prøver lige at gå og tisse. Har du tisset igen? Det håber jeg ikke for dig. Nej, for så er du simpelthen for dum. Har du tisset på dit værelse? Du er sgu da klam og ulækker. Kan du gå på toilettet og tisse i stedet for? Må jeg se? Nej, du har det ikke. Hvad er det for noget mærke nu? Kom, gå ud og tisse, kom. Ja. Derovre.
Hjemme hos Maria i Hedehusene har Marco haft et lille uheld. Du er simpelthen en ged, du er. Kan du gå på toilettet og tisse i stedet for at stå og tude så? Der er nogle gange, for eksempel, når jeg skal sige, ej, hvor du klam, men han mener du måske ikke lige på den måde, hvor jeg også siger til ham, at man bliver nødt til at tænke på nu, at Marco han er så gammel, så det ender med, at han selv begynder at sige det, eller om han siger det nede i børnehaven til de andre, at du er klam, fordi det er jo ikke sådan, Niklas mener det. Han mener, det bare er sjov, men det ved Marco jo ikke. Og hvis han lærer at sige det, det er ikke så smart. Sådan er det, når man koncentrerer sig om at græde i stedet for at tisse. Kan du lige se, om du kan lave pølser? Skal vi give ham blik på nu, eller skal han bare rende med røven bare hen til, han skal sove? Han kan godt lige vente en halv time. Så kan han få, en blik på, når han skal børste tænder. Ja. Har han tisset på dem? Ja. Er han tisset på gulvet? På gulvet? Ja. Klamme unge. Han er ikke klam. Det kan han da godt. Han kan være med at stå og tude. Det hjælper ikke at sige, hvor du er klam eller hvor du er dum, når han tisser på gulvet. Fordi at, så tror han jo, at... Ja, han gør det helt forkert, og så tror jeg ikke, det hjælper i hvert fald, han smider den blæ. Men jeg kan jo godt selv komme til at sige sådan nogle ting, men så er det netop, at vi har hinanden til at fortælle, at det er måske ikke lige det, der hjælper. Ja. Prøv at høre. Tis på gulvet, ikke? Ja. Tis på toilettet, ikke også? Ja. Gå på toilettet. Du skal tis på toilettet, ikke også? Den store dreng. Ja, jeg giver din krammer. Du skal tis på toilettet, ikke også? Den store dreng. Jeg tisser på der. Det er en lille smule ulækkert. Prøv at se, om du lukter dig tisse ind på dit værelse. Ja. Fordi du går på toilettet. Nej. Er det ikke ulækkert? Ja. Ja. Jeg tænker lidt, at Marco nok skulle have blivet på nærmest måske allerede første gang, han tisser på gulvet. Fordi han allerede fra start virkede, som om han ikke ville have sin blæ af. Altså måske bare den forkerte dag. Marco? Ja. Hvor skal man tisse han? Ude på toilettet. Kom på toilettet. Kom på toilettet, ikke også? Ja. Ja. Kan du se, om der er mere?